grunden til, at det går noget dårligere for de store medicinselskaber end for børsmarkedet generelt, det er, at især markederne for receptpligtig medicin er under et pres, dels fra andre produkter, som er billigere og mere generiske produkter, og så er det et pres fra politisk side for at bringe udgifterne til medicin ned. Det er blandt andet et pres, som vi har kunnet se under den amerikanske præsidentvalgkamp. Clinton har jo gjort det til et kernepunkt i sine kampagner. Så der er en frygt i markedet for, at en politisk indgriben vil gøre det sværere for dem, der leverer receptpligtig medicin, at få de priser, de hidtil har fået. Farmaselskaberne har betydelige fordele på den lange bane. To væsentlige ting vil være, at i hele den udviklede verden bliver befolkningen ældre. De bliver ældre, og den andel, som ældre udgør, vil være en voksende del. De bliver også rigere, så de får råd til at betale for dyrere behandlinger og dyrere medicinerne. Når man så kigger på de enkelte selskaber, så vil de uden tvivl blive udsat for masser af konkurrence og pres fra nye konkurrenter og pres fra det politiske system. Men det totale marked for den slags ydelser vil være voksende.